til. Nu er det blevet fredag. Nogle af jer har set nogle små videoer i løbet af ugen, hvor der har været nogle volleybolde, der har været nogle vædder, og der har været et byskilt. Og i dag er det blevet tid til at præsentere iCast Volley Rams, hvor vi kommer til at ændre på lidt ting i det, vi plejer at gøre her i byen. Vi plejer at have et bredt fokus på mange hold, det vil vi stadigvæk have, men nu kommer vi til at lægge en masse ekstra kræfter i at lave et herrehold, der bliver måske profileret lidt mere, der måske bliver lidt mere kommercielt, end det tidligere har været. Så det glæder vi os rigtig meget til. Velkommen til. Vi har i iCast i rigtig mange år været dygtige til at brande alle vores hold med billeder, referat og begivenheder, så alle holdene er ret kendte i byen. Men nu vil vi faktisk gerne gøre noget ekstra for at gøre vores herrehold mere kendt i byen, så vi kan få endnu flere tilskuere til kampen. Historien bag vædderen, det er faktisk sådan, at nogle af spillerne på holdet, nogle af de unge drenge, de unge talenter på holdet, de har syntes, det kunne være rigtig sjovt, rigtig fedt at have et dyr som vores logo. Og der har de selv kommet op med ideen om en vædder. Og det taler lidt ind i den fortid, iCast har som tekstilcentrum. Og så er vædderen også sådan et aggressivt dyr, et lidt konkurrencemindet dyr. Så det synes vi passer rigtig godt til det hold, vi gerne vil skabe. En af de store ændringer til den kommende sæson, det er jo faktisk, at vi har flyttet langt de fleste kampe herned i Sportcenter iCast, hvor vi får nogle super fede rammer til at afvikle vores kampe. Og det kommer også til at give os nogle helt andre muligheder for at lave et fedt setup til kampene. Der er rigtig gode muligheder for at lave noget god lyd hernede. Der er rigtig gode muligheder for at lave nogle forskellige ting med lyseffekter. Så det glæder vi os rigtig meget til at blive en del af. Samtidig så har vi nogle strategier, nogle planer om, at vi gerne vil lave tættere samarbejde med de lokale klubber og skoler, som vi vil i endnu større grad have ind i hallen og se en masse fed volleyball. Vi er faktisk rigtig glade for, at vi så tidligt har hele staben på plads omkring holdet. Det bliver sådan, at Matteo og jeg selv kommer til at stå for den daglige coaching, både i træning og i kampe. Så har vi Tony, helt sand, som kommer til at stå for at lave statistik og lave noget videoanalyse for os, så spilleren kan forbedre sig på den måde. Og så har vi også Thomas Urenhold, som kommer til at være lidt alt muligt mand i teamet, som kommer til at stå for sociale arrangementer, som nogle gange måske har lidt en holdlederfunktion, men også kommer til at gøre en hel masse andre ting. Men tidligere der har vi rigtig meget set det sådan, at vi her i iCast, der har vi valgt at spille i volleyligaen, når vi tilfældigvis havde nogle dygtige spillere til det. Nu ændrer vi lidt på tingene, og nu siger vi, at nu er det faktisk en strategi for os. Vi lægger en plan, at vi rigtig gerne vil have et ligahold hele tiden. Så vi kommer til at arbejde målrettet for at have et stærkt ligahold, så det glæder vi os rigtig meget til. The team will be training 5-6 times a week of ball training, 2 in the morning and 3-4 in the evening. Plus, in addition to these, there will be the strength training, 1 in the morning as a team, plus 1 or 2 individual strength training per player. The team is nearly complete. We have 9 Danish players already agreed to play with us, and 2 foreign players coming. We have room for 2-3 more players, and we hopefully will get another middle blocker to complete the team. Well, currently the players are practicing by themselves. Those who are here in iCast are practicing strength, of course, and beach volleyball whenever it's possible. Then we will do some camps in the weekends of July, and after that we will go full schedule the beginning of August. Jeg har spillet volleyball i 11 år, lige siden jeg var 6 år. Til daglig er jeg elev på Isbrande Gymnasium, og så er jeg også tilknyttet som hjemboende Sports Star College elev. Min bedste volleyoplevelse, det har været DM'erne, og så også alle weekendstævnerne uden for Danmark. Min drømme, det er helt klart at være med i ligaen og spille for iCast her i den her halv.